Velkommen til sommer-tv her fra TVM, Lolland Falsters lokal-tv. Og vi skal en tur rundt i sommerlandet. Vi starter på Marieløst, hvor der i fredags var musik med The Burgermasters. Og senere på aftenen fortsatte festen med diskotek på flere af værtshusene. Vi skal også forbi havnen i Nykøbing, hvor der var musik lørdag aften. Og på torvet i Nykøbing, hvor der var jazz i fredags. Derefter hopper vi videre til Maribo. Jeg vil være ærlig at sige, at vejret betyder rigtig meget for jazzen. Vi skal se en reportage fra Maribo Jazz Festival, som nu har løbet over 4 dage og sluttede i går søndag. Nu her, det er den 3. weekend i juli. Byen svinger igen med lækker jazz, fest og fællesskab. Vi skal blandt andet høre åbningstalerne og med rundt til flere af spillestederne. Sidder på et værtshus nær ved gammel strand. Brugt af hver en skilling, meget dygtig mand. Derefter fortsætter vi med sommersang på torvet i Nykøbing. Anden del med Flemming Krøll, akkompagneret af revyorkestret og Mickey Pless. Den 1. august er der premiere på Nakskov-revyen. Og vi varmer i dag op ved at kigge tilbage til sidste år, hvor vi var med rundt i timerne før premieren. Vi skal også se klip fra sidste års forestilling og tale med skuespillerne. Det var en fest. Altså, jeg kan godt lave sådan noget teater og sådan noget. Jeg har lavet komedier og sådan lidt farse, men ikke dog ikke revy. Rigtig god fornøjelse. Vi starter i feriebyen Marieløst, hvor det i øjeblikket koger over. Det er højsæson, og der er tusindvis af turister. Ved flere af restauranterne og værtshusene er der live musik hver aften. Og i fredags kunne man opleve Burgermeisters ved Café Mønte. Senere på aftenen blev mange af stederne omdannet til diskotek, blandt andet ved Larsens Plads. Vi springer videre til Nykøbing, hvor der hver fredag i øjeblikket er torvejazz. Det er Brandmuseet i byen, som står for at arrangere det, samle pengene sammen og betale kunstnerne. De får pengene hjem ved at sælge øl på torvet, hvor mange lokale heldigvis støtter dem. Og den lange mand på personen hedder Erling Jacobsen. Det sidste sted, vi skal med, det er på havnen i Nykøbing, i den nordlige del, hvor også skibet Maritima ligger. Der har Guldborgsund Kommune ydet et tilskud, så vores Nykøbing kan arrangere musik ved flere lejligheder. Der er også masser af sport hen over sommeren. I lørdags var der live-koncert, hvor man kunne opleve Rasmus Nør og hans orkester. Og nu skal vi videre til Maribo. Vi viser en reportage fra festdagene, hvor der var jazz fra torsdag til søndag. Thank you.
alle sammen. Kære venner, det er med stor glæde, vi igen i år kan byde velkommen til Danmarks hyggeligste festival. Nogle musikere kalder os endda for Danmarks bedste festival, og det er luner. Igen i år har vi oplevet en fantastisk opbakning fra by og land, og når vi kan få 19 bands til at spille 38 koncerter, hvor de 15 er med gratis adgang for kun 750 kroner, så skyldes det i allerhøjeste grad, at vi bliver bakket op af hjælpsomme folk, både i Lolland Kommune, samt handels- og erhvervslivet på hele Lolland. De køber sponsorater og gør det muligt at sælge billetterne til en lav pris. Hvis man kommer til alle koncerter, så er det en koncertpris på 30 kroner. Det er så billigt, så der er rigelig råd til at købe mad og drikkevarer i vores boder. For det er så viseligt indrettet, at det er jer, der skal generere overskuddet. Marbot jer så skarpt rammerne. Nu skal vores gæster skabe festen. Frivillige hjælpere er også uundværlige. Der er omkring 150, der hjælper med alt lige fra at sidde i bestyrelse, et udvalg eller være frivillig under jazzen. Der er mange, der hjælper med at sælge sponsorater, få styr på firmalogoer, tryksager, vagtplaner med mere. Og det går de altså i gang med lang tid før jazzen. Musikudvalget det er allerede så småt i gang med at kigge efter bands til 2025. Og vi lovede jo sidste år, altså frem vi kom ud med et overskud, så vil vi prøve at booke Second Line Jazzband. Og man skal jo holde, hvad man lover. Og vi fik et overskud sidste år, og vi har ikke bare booket det hæsblæsende Second Line Jazzband fra Sverige, men også mange andre store, fine navne, så der er noget at glæde sig til. De mange frivillige, som under jazzen står ved indgangen, salgsteder og toiletter. Det siges, vi har Danmarks reneste festivalstoiletter. Vi har godt nok fået én klage, men jeg tror, det var fra en, der ikke har været på en festival. Så den tager vi. Men det vil vi gerne have, at de bliver ved med at have den høje standard. Og til at styre mange af tingene har vi også special crew under ledelse af Finn Antonisen, der med sikker hånd og med 37. gang, mine damer og herrer, styrer hele opbygningen, logistikken under festivalen og afviklingen. Ja. Sidste år bad vi en stille bøn om frivillige til special crew. Det hjalp desværre ikke, og på bestyrelsesmødet så sent som den 10. juni var meldingen, at vi fik ikke flere frivillige til special crew, eller hvis vi ikke fik flere, så blev der altså ikke nogen festival. Så med råb om hjælp i diverse medier, så begyndte der at melde sig nogen som frivillige. Og så mente vi nok, at vi lige kunne løfte opgaven, som vi gjorde det i 2023. Og det var altså ikke, der var vi for få, og det var ikke særlig sjovt. Det er lidt en udfordring, når en scene den lige er klar, lige inden den skal bruges. Så mandag morgen her kl. 8, der mødte der nye ansigter op, og så kom der lidt flere op af formiddagen og til frokost, og så kom der endnu flere om tirsdagen og om onsdagen, og det har været så fedt at møde den opbakning. Og Finn har lige frem kunne sende folk hjem tidligt i år, så det er præcis blevet, som vi håbede. Det er ikke længere opslidende arbejde at arbejde i special crew, det er sjovt, vi møder nye ansigter, og der er brug for dig, så stor tak til jer, som dukkede op, selvom vi ikke lige havde fået svaret på en mail. I er fantastiske. Danmark blev lukket ned af statsminister Mette Frederiksen den 11. marts 2020. Kan I huske det? Man følte sig jo nærmest kriminel, hvis man bare gik ud i haven. Var det nu sikkert? Det var nogle voldsomme år for os alle, og især for de unge. Og i dag er det næsten ikke til at huske, hvor forfærdeligt det var. Det har været tungt arbejde at komme ovenpå igen, men jeg mener, at nu er vi endelig kommet over coronaen og dens efterdønninger. Lolland Kommune fattes penge, og det blev besluttet at lukke turistbureauet, der lå nede på Stiftsmuseet. Det ville byen ikke finde sig i, og igen kom gode kræfter og fik af frivillighedens vej stablet et nyt turistbureau på benene. Og det er ikke bare turisterne, der er glade for det. Det er jazzen også, der er fyldt med mennesker dernede under de dage her. Vi har jo en evigt tilbagevendende kamp mellem Marbot Jazz og borgmesteren. Hvem er det, der skaffer det gode vejr? Ja,
Jeg er jo ikke meget for at hovere, men jeg kan oplyse, at borgmesteren han er taget på ferie i år. Behøver jeg at sige mere? Jeg vil være ærlig at sige, at vejret betyder rigtig meget for jazzen, og vi håber på et godt år, så vi kan konsolidere Marbejazz, så den står stærkere end nogensinde. Og selvom vi mangler borgmesteren til at åbne festivalen i år, så viser Lolland Kommune sin store støtte til et af kommunens kulturelle fyrtårne, nemlig Marbejazz, ved at sende ingen ringer end formanden for fritids-, kultur- og folkesundhedsudvalget. Mange forskellige, men vigtige grene, som alle sammen er fællesnævnere for Marbejazz. Og hermed giver jeg ordet til Martin Bosen. Jamen, tak Steffen, og goddag alle sammen. Og så behøver jeg ikke at præsentere mig selv, jo, men fritids-, kultur- og folkesundhedsudvalget i Lolland Kommune. Jeg har fået fornøjelsen af at stå her foran jer i forhold til den officielle åbning af Marbejazz her i år. Og det gør jeg med stor glæde. Jeg ved selvfølgelig godt, at I er forvent med selveste borgmesteren, der plejer at være her år efter år, men han er jo på ferie, og jeg har alligevel lovet at skulle hilse fra ham mange gange. Det er sommer, eller det vil sige, det tog i hvert fald sin tid. Regnvejr og sol i et temposkift, hvor klædeskaber ikke, eller det havde meget svært ved at følge med i. Men nu her, det er den tredje weekend i juli, byen svinger igen med lækker jazz, fest og fællesskab. Højt til himlen og godt humør. Ja, det er faktisk svært at få armene ned. For det er faktisk som om, at sommeren ventede på meget på jazz, hvilket vejr I får her nu. Som repræsentant her fra Lolland Kommune, så vil jeg gerne lægge ud med at byde alle rigtig hjertelig velkommen til Lolland Kommune, til Maribo og til Maribo Jazz Festival. Maribo Jazz er med årene blevet en fantastisk tradition. Med rødder tilbage fra midten af 80'erne er det ikke småting af lækre koncerter, der har været med på programmet her under vores skønne lollandske himmelstrøg. Og sådan er det selvfølgelig også i år, for det er et imponerende program, tæt pakket med kvalitet og tilbud for enhver smag. Fra streetbredden til ungdomsjazz til gode gamle Das Rolling og Ørenes Blues Band, som mange af os jo er vokset op med. Nogle af gamle navne, der kommer her igen og igen, for eksempel Blå Manda Jazz Band, de har været her mange gange, og det er en fornøjelse at se dem igen og igen. Men der er også plads til nye navne fra både ind- og udland. Så her kan man få lidt af det hele lige her lokalt på Lolland. Det er fire dage med god musik. Ikke bare her i centrum af byen, men faktisk over det meste af området. Til lands, til vands og på skinner. Tag for eksempel en tur med museumsbanen til Bandholm, eller hop ombord på turbåden Anemonen hernede på Maribosøerne, så får du samtidig en fantastisk natur med i oplevelsen. For ikke så mange dage siden, for uger siden, der kunne man faktisk se en gåsegrib hernede ved søen. Altså en rovfugl, som har et vingefang på hele 3 meter, og der er jo fyldt med havørne hernede også, og kom ud på søen og nyd den også. Men jeg håber, at mange vil benytte jer af lejligheden til at få set lidt af det Lolland, nu når I er her. Gå for eksempel en tur op i byen, find de gode tilbud i butikkerne, prøv de lækre spisesteder og få en forsmag på lidt af alt det, Lolland og Maribo har at byde på. Jeg lover jer bedre sommerramme om en jazzoplevelse får man næppe. Og nu vi er ved det her med hyggen. Vi siger, at Maribo Jazz er Danmarks hyggeligste jazzfestival, og det er ikke bare noget, vi siger, vi mener det. For Maribo Jazz handler ikke kun om musik, det handler også om fællesskab, kunsten at stå sammen og glæden ved at dele en oplevelse, og det er vi gode til her på Lolland og i Maribo. Jeg vil derfor gerne slutte med at sige tak til alle de mange, der er med til at trække læsset. Til dem, der er klar til at gå de ekstra skridt, der skal til for at gøre de gode idéer til virkelighed. Uanset om det er sig i bestyrelsen, musikudvalget, eller som sponsorer, eller som en af de mange frivillige, der gør en kæmpe indsats for det hele til at fungere. Her under det sidste har vi jo også i dagspressen kunne følge med i, at der løbende er strømmet flere og flere frivillige til, så korpset nu tæller faktisk over, som Stefan sagde, omkring 150. Det er så imponerende. Uden jer vil intet være det samme, og der skal lyde en kæmpe stor tak til alle for jeres indsats. Og så er det vist på tide at få fyret op for musikken. Jeg er kun tilbage. Jeg ønsker jer en forrygende festival her i Maribo. Tak for ordet, og god festival til jer alle sammen.
Men han skulle jo også sidde ned. Så med ryg til jer, men dybt svingende, mine damer og herrer, Jørgen Otto Hansen på trommer. Så skal vi lige huske, der er også en skipper med ombord. Giv ham en hånd, han styrer stadig gang benhårdt. Det er Niels Skipper. Men jeg vil godt benytte lejligheden til at fortælle jer noget om, at der er 150 frivillige. Og de frivillige, de knokler ikke alene de her fire dage. Det skal også planlægges sådan noget, og det skal også, der skal også ryges op efter jer. Dem, der arrangerer tingene i bestyrelsen, det er musikudvalget. Det er bare et fantastisk arbejde, vi får banket ned sådan fire dage. Og en endnu større cadeau bare blive ved, fordi de har satan også sørget for godt med. Ja, er I klar? Mig på jeres længe livet! Hurra! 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 Og det lange! Hurra!
Ja, en af mine figurer, der blev født hernede, det var jo Ahmed. Han var jo en nydansker. Og en af hans brokker var, jeg har lige været til en auktion. Jeg har købt et par nye sko på en auktion. Så jeg kom hjem og kiggede og skal prøve mine sko, så det fandt filmer to venstre sko. Så jeg går tilbage til aktionariet og siger, hvad du laver med mig, din lille idiot, mand? Jeg køber to par sko, og du giver mig to venstre sko. Jamen, det har jeg fortalt dig 12 gange, siger han. Hvad har du sagt? Jeg har sagt, ingen højre, ingen højre, ingen højre. Ja. Jeg tror, Ahmed... Noget af det sjoveste, han har oplevet, det var, da han godt ville forsøge at blive dansk. Så ville han jo gå i kirke. Og som han selv fortæller, jeg kom i folkekirke hver evig eneste søndag. Og jeg vender mig til på en stel i gudstjenest, man skal rejse sig og sige amen. Så første gang jeg var der, jeg rejser mig ved siden af mig på min højre side, sidder en dame, en tuk dame. Manketuk. Hun var i hvert fald ikke fra Letland. Så hun rejser sig, og hendes kjole sidder fast imellem hendes to store baller. Og jeg tænkte, nej for helvede, mand. Nej for helvede, det er synd om hende. Så jeg ville hjælpe hende. Jeg trak i kjole, til kjole kom fri af ballerbank. En blå øjne. Fire dage efter, samme kirke, samme præst. Jeg sidder på den samme plads. Ved siden af mig sidder den samme store tukkedeme. Med de samme to store røvballe. Vi skulle sige amen, vi skulle rejse os, og kjole sat fast imellem hendes baller stadigvæk. Og jeg tænkte, jeg skal ikke pille. Ved siden af damen på den anden side stod en mand og tænkte, nej, for helvede, man kjoler sidder fast i mellem hendes balle. Han syntes, det var synd om hende, så han ville hjælpe hende. Han trak i kjole, til kjole kom fri af balle. Så tænkte jeg, det ved jeg, hun ikke kan lide, så jeg satte den på plads igen. For helvede, man. Der er nogle soler i. To. Ja. Jamen, den næste behøver skulle jeg præsentere. Jeg kan godt sige, at første gang, jeg hørte den, var, da jeg var en knægt. Og det var jo Louis Armstrong, der stod og sang for de amerikanske soldater i Vietnam. Og da han så sang What a Wonderful World, så kunne jeg ikke lade være med at tænke, hvad fanden er det for en wonderful world, du synger om? Det kan da ikke være der, hvor du er. Hvad helvede laver amerikanerne i Vietnam? Hvorfor blander de sig i det? Men man må jo sige, at sangen har vundet indpas i alle hjerter. Den er kendt over hele verden, og den synges også af alle mennesker. Så lad os tage den, What a Wonderful World. Of green, red roses too. I've seen them bloom for me and you, and I think to myself,
wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the white blessed day and the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty, and the sky, are also on the faces of people gone by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? I hear children crying, I watch them grow. They've learned much more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Det er jo sådan for mit vedkommende, at her i oktober måned er det 50 år. Her i oktober måned er det 50 år siden jeg var på fjernsynet første gang. Og det var i Sten Bramsens udsendelse Musikalske Venner, hvor jeg et par dage før vi skulle lave optagelsen var kommet til at hælde noget kogende stegefedt ud over min venstre hånd. Så jeg måtte have den pakket ind og kunne ikke spille guitar til det nummer, jeg skulle lave. Så jeg ringede til Sten og siger, at jeg kan ikke komme, fordi sådan og sådan og sådan, du kommer. Og så får vi fandme Ole Molin til at spille guitar for dig. Det var sgu ikke noget dårligt bytte.
Og det er den bedste reklame, jeg nogensinde har fået. Hvis jeg bare var stillet mig ind som en anden ung mand med en guitar, ligesom alle de andre, så var jeg sgu nok røget ud igen. Men den der med hånden, kokken og den brændte hånd, det skrev de altid. De skrev altid, at det var lidt sur over. Min mors lillebror var jo kendt folkesanger dengang. Han hed Kjell Ingrich. Kan jeg huske ham? Er det rigtigt? Så er jeg sgu ældre, end jeg troede. Nej, men Kjell, han var jo meget kendt dengang, og ja, så blev der altid skrevet, kokken med den brændte hånd, Kjell Ingrichs nevø. Jeg hedder Flemming Krøl, for helvede. Men sådan var det. Nu har vi sunget en enkelt af Louis Armstrong, og så skal vi også have Frank Sinatra med på programmet. Som sagt, så har jeg 50 års jubilæum den 20. oktober, og det bliver holdt på Hvidovre Medborgerhus, det gamle medborgerhus, der hedder Kometen. Jeg må beklage, der er udsolgt. Men det bliver jo en stor dag, fordi det bliver med en del af de skuespillere, som jeg har haft med i mine revyer igennem tiderne, som kommer og giver et bidrag, og jeg kan sige til jer, at hele overskuddet går til Kræftens Bekæmpelse. Jeg behøver ikke at tjene penge på det. Så. Sinatra, that's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April and you're shut down in May. Well, I know I'm gonna change that tune. Jeg skal lige indskyde lige noget. Du snakkede før om det der med soldater Louis Armstrong.
Og vi lavede jo mange, efterhånden mange revyer, men en af de smukkeste numre, som vi to har lavet, det var i anden akts åbning i 2016, hvor du kom ind som soldat til sidst. Kan vi så få noget fred, hed det? Og kæft, det var et godt nummer. Ja. Det var ikke alle i salen, der forstod det. Nej. Men skidt med det, vi havde det godt. Nå, men ja. Hvad skal jeg lave nu? Jeg tror, at jeg har små planer om at lave en turné rundt i Danmark, som jeg vil kalde de tre største. Og det vil sige, at jeg vil portrættere Osvald Helmuth, John Mogensen og Kim Larsen. Og det skal... Tak. Det skal gøres med nogle backtrack, og så skal det gøres med en historie om dem. Jeg har læst alt, hvad man kan læse om Osvald. Og John kendte jeg sådan ganske lidt. Men Kim kendte jeg særdeles godt. Og der har jeg fået lov at få de originale tracks til at synge det, og det skal nok blive sjovt på en eller anden måde. Så det kan jo være, at vi ses igen. Det ved man ikke. Men for ligesom at markere det her var det, og tak endnu en gang. Jeg har sagt det mange gange, og det, jeg kan ikke sige det mange gange nok. Tak for alle de skønne år, jeg har haft i denne her by. Jeg vidste sgu ikke, da jeg var en ung mand, at jeg skulle flytte til Falster. Falster! Der holder man ferie i 14 dage, så tager man hjem igen. Men nu er det sgu blevet til mange år, fordi jeg rykkede jo herned i, ja, skal jeg tænke mig om, det var i 1990, der flyttede jeg herned. Og overtog min forældres sommerhus, som de byggede, og jeg var så uheldig, da jeg kun var 19-20 år, der mistede jeg dem begge to. De døde af kræft. De blev kun 53 år. Først min far, og så min mor. Og det er også blandt andet derfor, at jeg selvfølgelig støtter kræftens bekæmpelse nu. Men mit sidste nummer er et af de meget, meget, meget få numre, der findes, der er skrevet af Osvald Helmuth. Det var jo Kai Normann Andersen og Amdi Ries og sådan nogen, der skrev til ham. Men denne her har han sgu selv skrevet, og det er en autentisk historie, og man kan måske overføre den på, at det er min måde at sige tak til jer på. Nu lukker de små værtshus. Ja, nu slås klappen i. Jeg sidder og gør regnskab, og jeg hader skriveri. Men ved en enlig bajer, man får et tænksomt sind. Og alle mine gæster, dem kender jeg ud og ind. Når den sidste bog er slået, og den sidste gæst er gået, så er de gået fra en anden, end hvad fanden det kan jo ske. Der er møgbeskidt på gulvet, og en mærkelig odør, og harmonikans toner, synes man stadig, man kan høre. Jeg har glemt et bundt violer der på bordet. Hvad nu det? Nå, er de gået fra hinanden? Ja, hvad fanden? Det kan jo ske. Men det rager kis en bajer, blot et resultat hun har fået. Hun har ikke flere chancer. Nej, den sidste bong er slået. Så drejer jeg på kassen og ser, hvordan det er gået. For oppe i privaten, der venter manden på ud. Og der afleverer så kassen og munter. Nå, godnat. Og så er der ikke mere. For så ved jeg nemlig, at den sidste bong er slået, og den sidste gæst er gået. Hun gik så egentlig dagen hernede i Café 5. En bajer var for kold, og en anden var for varm, og en tredje var for dyr, at vi skulle have en priskontrol. Døve Anna skylder 18, hun har skyldt mig før,
Hun er god som Sveriges Bank, så der er der virkelig noget at gøre. Hun er til jer. Hendes yndlingsmelodi er jalousi. Den appetit vi fået, men så bliver det stille morgen, før den sidste bombe er slået. Ja, jeg er jo efterhånden gået hen og blevet lidt grå. Men jeg har et lønligt ønske, som jeg går og håber på. Jeg har jo et par ører, forstår de, som altså ingen ved. Og de skal så bruges lige før tæppet det går ned. Når den sidste bong er slået, og en ny min chance har fået, vil jeg se det her hver aften nede i Café 5. En egen lille verden, og så er den altså min, lige fra dørens skilt og lige til det falmede gardin. Når den sidste aften kommer, skal der du på hver dit bord, og så er det mig, der giver det hele. Der skal ikke mangle spor. Der skal også være blomster der, hvor jeg hver dag har gået. Og så siger jeg tak til alle. Tak. Den sidste bong er slået. Flemming Krøl! Tak fordi du ville komme. Det var dejligt at se dig, gamle dreng. Flemming Krøl! Vi har sgu ikke flere. Vi har et til, så må vi improvisere. Har kræfterne hjemme at lave mig, det har han. Arve for helvede, mand. Han lavede jo blandt andet et slogan til Foreningen af Yngre Læger. Han skrev, har du glemt alt, hvad der står i studiebøgerne, så kan du altså blive læge på Sygehusøerne. Hvis I vil have jeres rejsemål helt for jer selv, så hold jeres ferie på Nakskov Hotel. Ja, det er benhårdt at leve livet i overhalingsbanen. Det er det altså. Især når man ikke har nogen bil. På Lolland er der ingen skyeri, og på Falster er der ingen bandekrig, og det er heldigt, for vi har nemlig heller ikke noget politi. Ja. Torbjørn, lad os gå tilbage til ham. Han blev jo til København på et tidspunkt, så han kom ind til Frederiksberg og blev ansat i en pølsevogn på Frederiksberg Rådhusplads. Så stod han der, der kom nogle kunder, så pludselig kommer der to nære. Så siger de, to ristede, ja det kan jeg se, men hvad skal jeg spise? Den var jo aldrig gået i dag, sådan en. Vel? Altså, i dag skal jeg vil gerne have to afroamerikanere. Jeg kan jo ikke bruge til en skide. Men sådan er det. Men altså, han gik videre. Han kom ind imod København og kommer forbi en grillbar. Og der står der sådan en kæmpe stor rocker. Sådan en HA-rocker, der er tatoveret fra fingerspidserne ned til tæerne. Og Torbjørn går ind til ham og siger, nå, hvad fanden kan jeg gøre for dig, mand? Hvad skal man spise, mand? Ja, ved du hvad, jeg vil måske gerne have sådan en gammel bøfsandwich. Ikke det der med salat og tomat. Bøfsandwich. Ja, det er orden, mig. Så tog han og flækkede den her burgerbolle. Så kom man overbollen op under venstre arm. Og underbollen op under højre arm.
Torben siger, hvad fanden er du står og laver, mand? Luk nu røven, min brødrester, den er kraft, den er lige gået stykker, mand. Så nu står jeg lige og luner bollen lidt, ikke? Så begyndte Torbjørn at grine, siger, hvad fanden griner du? Jamen, jeg er bare så glad for, at jeg ikke bestilte en fransk hotdog. Gæsterne forsvinder, klokken er vist fem, ringede til konen, skulle se at komme hjem, hjem til skideballen, hvor herre bevares, at man har været borte i døgn. Hvorfor bliver man væk? Skal jo forklares, men hun tror sgu nok, at det er løgn. Man vil bare se det, få en lille tår, glemme alle pligter, ligesom i går. Endelig var det lørdag, man kunne slappe af, nå, så faldt man i vandet. I et muntert lag, sammen med de andre, en tur ud i solen, rækte ud og føre sig frem. Glemmer tid og sted, der var klister på stolen, og en fan skal man så komme hjem. Sidder på et værtshus nær ved gammel strand, brugt af hver en skilling, meget dygtig mand. Gæsterne forsvinder, ballet er forbi, bumme til en sporvogn, finde linje 10. Dagen bryder frem. Tak for i dag, mine damer og herrer. Det var en stor fornøjelse at være her. Tak skal I have. Flænkrøl! Det var dejligt at se dig. Men nu må du godt skrubbe hjem. Jamen, så står jeg med de to revydirektører, den gamle og den nye, hvis man må sige det på den måde, Mikki Pless og Flemming Krøll. Og det er jo dig, der har sunget her i aften, Flemming. Og hvordan er det hele kommet i stand? Jeg har bare skrevet ringet til Flemming og spurgt, om han havde lyst til, ligesom alle de andre solister, at komme. Og han sagde meget hurtigt ja, at det kunne fandme være sjovt. Så det var dejligt. Ja.
Og så tænker jeg jo så, hvorfor var der ikke en duet mellem jer to? Jamen, det kommer næste gang. Ja, ja, så jeg synger min opera. Og Flemming, efter du stoppede i revyen, der tager du så stadig ud som troubadour og spiller rundt omkring. Og nu annoncerede du også, at du skal ud med tre store danskere og fortolke dem. Kan du fortælle lidt mere om det? Jamen altså, det er et program, hvor jeg vil fortælle lidt om Osvalds liv. Hvordan han blev født som blomsterdreng på Frederiksberg og var bud for hans far, der var bager. Og sådan kom i gang og kom på Phoenix Teatret og alt det der, og så synge nogle af hans sange, som folk kender. Ikke? Og det samme vil jeg gøre med John, som jeg har mødt mange gange og sludret lidt med. Ikke? Og så også Kim, som jeg kendte rigtig, rigtig godt. Det lyder godt. I skal have mange tak begge to. Tak skal I have. Tak selv. Var der noget, I skal have lydprøve lige om lidt? Ja, vi har lydprøve her klokken kvart over fem, eller der har jeg lydprøve med mit headset. Det er fordi, jeg skal ud og sige hej til gæsterne. Mm. Jeg har besluttet mig, at jeg hver forestilling som sidste år går ud, når folk kommer og skal spise klokken 6, eller møder ind klokken 6, så går ud og tager imod alle gæsterne. Jeg har et nummer, hvor jeg har rigtig meget fart på, hvor jeg skal ud. Jeg skal ud i et nummer, hvor jeg har den her på, og så skal jeg hurtigt over i mit grundkostyme. Og det skal jeg lige nå at være med på. Og også den anden vej, at jeg skal ud fra et kostyme og så over i det der. Vi går ind for genbrug, så vi har brugt alle dørene, næsten alle dørene. Vi havde jo cirka 12 døre, og i år har vi brugt 7 af dem. Jeg har en masse dernede, det er perfekt. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Vi er godt indenfor. I må godt komme ind. Goddag. Goddag. Jeg er direktør. Goddag. Goddag. Har du det godt? Jeg har det dejligt. Nå, det var godt. Rigtig godt. Det er jeg glad for. Ja. Yeah. Jeg følger også med. Ja, det er ja. Hej, velkommen til. Kom, kun hvis man kender. Hej, ja. Hej. God rigtig glædelig aften, mine damer og herrer. Ja, ja, ind imellem. Hver pivskid og sidst bærer ind på livstiden. En risikerballade og tumult. Hold da. Nej. Hvad fanden er det? Jeg bliver slag, mand. Ja, det kan jeg sgu da godt selv se. Han troede, du var en. Undskyld, jeg tror, jeg er ikke helt med. Vi går i gang med punkt 1, som omhandler ombygning af Axel Torv. Hvad vil du gerne sige, Kirsten Brokkesgaard? Jo, altså det er, fordi jeg mener, at borgmesteren er inhabil i den her sag. Og jeg synes, revyen var rigtig, rigtig god, og jeg synes, den havde højt tempo, og den var velspillet, og de kunne deres ting. Og jeg håber, at til næste år får vi endnu flere, hvor der er lidt ekstra lokalt i Slet. Det var rigtig, rigtig sjovt. Så hvis ikke man har set revyen, så skal man bare sige at komme afsted. Jamen, jeg synes, det var en fantastisk aften, og jeg synes, i forhold til sidste år, der er flow, og der er gang i den, og det er så godt. Jeg kunne godt ønske, at der skal jo komme med en lille smule. Jeg kunne godt tænke mig, at der var lidt mere lokalt. Altså, de gjorde grin med lidt flere. Nu så jeg jo ikke den sidste år, men bare sige, at det virker som om Thomas, som står i spidsen for revyen her, har samlet et rigtig stærkt hold omkring sig. Ikke bare dem, der var på scenen, men også de her frivillige, som der skal til for at drive sådan noget her. Han har fået Narsgaard med som by. Han har fået sponsorer med. Han har fået simpelthen gjort det her til noget aktivt. Og jeg er ret sikker på, med det engagement, som Thomas går ind i, det stort gave til ham, jamen, så har vi en revy i Narsgaard i de kommende mange år. Og rammen er jo helt fantastisk. Var der nerver på herop til? Ja, det var der lidt. Altså, jo, det var det. Selvfølgelig var det det. Men mere, altså, mest af alt var det glæden. Glæden at fyre den af. Og du er jo selvfølgelig blandt de fleste danskere kendt fra din rolle i Badehotellet. Og det får du nok at vide hver eneste dag. Ja, næsten, men altså jo. Men har du spillet revy før? Nej, aldrig.
Det var en fest. Altså, jeg kan godt lave sådan noget teater og sådan noget. Jeg har lavet komedier og sådan en lidt farse, men ikke, dog ikke revy. Så det var fantastisk at prøve. Hvor mange år har du været skuespiller? Jamen, det har jeg nu professionelt godt og vel 10 år, men jeg har jo fra barnsben har jeg jo lavet skuespil. Altså. Vi havde jo publikum med os, og folk virkede som om de var glade i salen, så det er vi jo super, super taknemmelige for. Og ja, det er altid rart lige at få premieren skudt af, så man kan sige, okay, nu er vi i gang, nu kører vi, og nu er vi der, ikke? Jamen altså, det er nok mest de unge mennesker, der vil genkende mit ansigt. Jeg har ligesom Thomas også været med i Akavet som en pinlig mor. Og så spiller jeg rigtig meget børneteater, og jeg laver speak og dubbing og lidt småroller her og der. Altså, hvis vi går langt tilbage, så har jeg lavet en masse børneteater, og jeg har været ensembleskuespiller inde på Cyrano, inde på Det Kongelige Teater. Jeg har været inde på Huset i Magestræde. Jeg har været på mange, både store og små scener, og lavet Shakespeare, en masse drama, en masse børneteater, ikke? Ja. Ja. Og nu skal I feste. Nu skal vi feste. Nu er der premierefest. Og så går vi i gang igen i morgen med en forestilling, og så spiller vi helt frem til den 26. august, så det er dejligt. Det lyder godt. Tak skal du have, og endnu en gang tillykke. Tak for det. Med en flyvetur hen over byggepladsen i Rødbyhavn skal vi til at slutte denne udsendelse. TVM er tilbage igen på onsdag kl. 22 med mere lokalstof. Tak for nu og på gensyn.